This is quite a big ship. Og det her, det er så deres diskoteksgulv. Det ser ud til, det er fri, sådan et friområde. Det tror jeg faktisk ikke. Ja, det er det. Det var, hvis de kan da sagtens sætte noget på. Der skal være noget, fordi det samler på begge sider. Ja. Hvis de skulle have solgt til Hviderusland, så kunne de have alle de biler, de skulle have med hjem, når de var over i Det er også rigtigt. Så har de stjålet alle dem. Ja. Jeg tror, den eneste forskel er her, det er, at du kan ikke komme ned under her. Det er